eneste i verden flyver ud fra det røde æg. Kirkefaderen Tertullian skrev længe før H.C. Andersen, helt tilbage i 200 år efter Kristi, om fønixfuglen. Han skrev: "Når Gud hævder, at vi mennesker er langt mere værd end selv mange spurve, må det så ikke også betyde, at vi er mere værd end selv fønixfuglen fra Arabiens lande? Og skulle da menneskene gå til grunde en gang for altid og aldrig opstå igen, mens Arabiens fugle er sikre på opstandelse?" There's only you and me, and the sky.